Hej, det er Britta fra mindart.dk, og nu skal du høre her. Der er flere, der har spurgt mig, hvordan kommer jeg i gang, for akrylmaling er så dyrt. Og i det hele taget så er det at male dyrt. Og hvis jeg hele tiden skal købe alle de der dyre materialer, som du foreslår, så har jeg simpelthen ikke råd til det. Og det har fået mig til at tænke lidt. Og jeg synes selvfølgelig ikke, du skal købe dig fattig i noget som helst. Og slet ikke så længe du ikke ved, hvad det er, du gerne vil male med og male i det hele taget. Hvad er det, der er din stil? Så det jeg vil foreslå, det er, at du nøjes med at købe 3 farver og en hvid. Og det vil jo ikke lige være Goldens hvid, det kan sagtens være Liquitex eller System 3, Winsor & Newton eller noget. Nu er det altså lige de her 3 farver fra Liquitex, jeg har i det her tilfælde. Og det du skal bruge, det er en Primary Yellow eller en anden gul. Det kan også være den, der hedder Dairy Light Yellow. Eller en Primary Yellow har jeg her, og så har jeg en Naphthol Crimson Red, og så har jeg en Cobalt Blå. Og grunden til, at du kun behøver de her 3 farver, det er fordi, du kan faktisk lave alle farver med de her 3 farver. Også sort. Og i stedet for, hvis du meget gerne vil have en mørk, så vil jeg i stedet for anbefale dig at købe den, der hedder Burnt Umber. Fordi når du blander den ind i de andre farver, f.eks. med blå, så får du også en sort. Så det er de her farver, jeg vil anbefale dig, og så den hvide. Og jeg vil prøve at lave nogle farveprøver til dig, så du kan se. Og inden jeg gør det, så vil jeg lige fortælle, at akrylmaling i det hele taget består af farvepigment. Altså almindelig farvepigment, ligesom der er i softpastel, eller som du bruger i din øjenskygge, hvis du bruger pulverøjenskygge og sådan noget. Så almindelig farvepigment, jeg har en øjenskygge her. Jeg har faktisk sådan en her, som jeg har tænkt mig at prøve med at male på et portræt, jeg skal lave. Men det er lige meget. Det er almindelig farvepigment, blandet med noget, det der hedder binder, altså sådan noget her, ikke lige matte medium, men noget tilsvarende medium, som binder pigmentet og vand. Så en akrylmaling består af 3 ting. Den består af farvepigment, den består af binder, sådan noget her, og så består den af vand. Og en af grundene til akrylmaling i det hele taget også tørrer mørkere op, det er fordi for det første så forsvinder vandet, så det tørrer jo, og det er det, der gør, at det bliver hårdt. Og for det andet, når du starter med at male, så er det her lidt hvidt, og det vil sige, når du blander det ind i, når det er blandet ind i akrylmalingen, mens det er vådt, så er det lysere, og det vil sige, når det så tørrer, så bliver det helt klart, altså det her. Og derfor så bliver akrylmalingen mørkere, end du umiddelbart ser den, når den kommer ud af tuben. Og sådan er det bare. Og jeg vil lige sige, at alt maling, også akvarelmaling, består af farvepigment. Og så er det bare, hvad der er i. Det, der kendetegner, at det er akrylmaling, det er, at når det tørrer op, bliver det hårdt, og så kan det ikke opløses igen. Så hvis du vil gerne male med akrylmaling, så kan du faktisk nøjes med de her 3 farver, og så vil jeg også anbefale dig at købe sådan en, enten en gloss medium eller en matte medium, eller du kan også købe det her, der hedder acrylic glazing liquid. Det er nogenlunde de samme ting, det er det, der binder malingen sammen. Og grunden til, at du skal gøre det, det er for, at du kan forlænge din tørretid blandt andet på malingen, og du kan få malingen til at flyde meget mere med så du ikke behøver for eksempel at købe fluid maling, som er meget dyrere. Så de her ting er det, jeg vil anbefale dig som nystartet. Og jeg skal nok lægge et link hernede til, hvor du kan købe de her ting. Og også en anden version måske, som ikke er helt så dyr, som de her er. Men lad mig lige vise dig lidt, hvordan jeg mener, du kan bruge de her farver, hvordan du kan blande dem. Så lad mig lige rydde det her væk.
Og det var så Natural Crimson. Så tager vi en gul. En anden fejl, mange også gør, når de maler nemlig, det er, at de bruger alt for lidt maling. Der skal nemlig ret meget maling til, for at det bliver godt. Og det kommer selvfølgelig også fordi, at når du for eksempel maler med olie, så bruger man jo næsten ikke nogen maling. Men det gør du altså, når du arbejder med akryl. Og den er godt nok også ved at være tyk. Og så tager vi lige lidt hvidt her. Så jeg skal åbne den. Så kan du sidde og undre dig om, hvorfor har du så ikke taget sort? Altså, du kan også købe den sorte. Så vil jeg anbefale, at du køber den, der hedder Carbon Sort. Det skal jeg nok forklare, hvorfor i en anden video. Lad mig lige fortælle dig lidt om de her farver. Og hver for sig, jeg skal lige få en pensel også. Jeg har ødelagt den ved, at jeg ikke har fået vasket den ordentligt. Det er meget dårligt. Det skal man altså huske. Du skal have vasket det helt hernede i, og så ødelægger du din pensel. Ja, nå. Men lad os lige tage farverne hver for sig her. Hvis jeg nu starter med den røde, og lægger den her. Sådan der. Så tager vi den gule. Den tager vi så her. Og du kan måske næsten regne ud, hvad mine planer er, når du ser, at jeg lige laver det her split imellem dem. Det var måske lidt for langt split, det gør ikke så meget. Og så tager vi den blå til sidst her. Og hvis jeg så skal have blandet for eksempel en orange, så skal jeg selvfølgelig have noget af den røde her, sådan der. Og så skal jeg også have noget gult. Cirka lige meget tager vi her. Så det er halvt af hvert. Den lukker vi så ind i midten her. Og jeg vil anbefale dig selv at lege med det her også. For det er altid godt at kende sine farver og vide, hvad de gør. Så skal vi have sådan en orange her med lidt mere gult i, så den tager vi her. Putter vi mere gult i. Og sådan kan man så blive ved. Så kan vi måske tage den gule og den blå her som det næste. Den gule og den blå, vi tager den lige herhen. Og så halv blå også. Og så sker der sørme det, at du får en grøn. Så skal vi have lidt mere gul i. Så har vi den her. Og kommer mere gul i her. Så får vi en lysere grøn. Det kan være en fordel at bruge en paletkniv til at farvelægge de her, eller til at blande. Og nu kan du allerede måske begynde at se, at vi er begyndt at få mange flere farvenuancer. Og så er der den sidste farve her. Det var derfor, jeg kunne se, at jeg fik lagt den for langt ned. Det gør ikke så meget. Det kan godt lige være der. Og du kan godt se også, at det tørrer ret hurtigt ind her på paletten her. Jeg ved ikke, om du vil se, men det gør det faktisk. Og det er på grund af, at det er vand. Det er også det vand, der er i, det fordamper, når den står her. Det er kun sådan nogle tynde lag, man arbejder med. Den sidste hernede. Den kan lige være her. Og vi kan jo lige lægge den heroppe også, bare for sjov skyld. Ja. Så har du allerede fået 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 farver ud af 3. Og så kan du så gøre det, at du kan komme lidt hvidt i. Og hvis man kommer hvid i sådan en farve her, så bliver den mere lys jo. Og lad os tage en almindelig rød her, den røde bare alene her. Den lægger vi her. Det er bare den alene røde der. Og så skal man jo lige huske, når man kommer hvidt i, så overtager den jo nærmest farven. Så det er godt at huske, at
titaniumhvid, det overtager farven. Men inden jeg lige kommer hvid i, så kunne jeg godt tænke mig, at jeg lige lavede den hvide herop, så du kan se, at det er hvidt. Jeg putter i her. Det er den med det hvide. Sådan. Og så tager vi lige noget hvidt, der kommer i her. Og så kan du godt se, at i løbet af et splitsekund, så har den hvide nærmest det røde. Kan du se det? Den bliver mere dækkende farven også, kan du se det? Det er på grund af den titaniumhvide. Og den titaniumhvide, som du måske husker, jeg kan ikke huske, om jeg har lagt den op med de hvide farver, men der findes zænkhvid, og der findes titaniumhvid, og zænkhvid er mere transparent, og titaniumhvid er mere dækkende. Men det fortæller jeg om i den video, jeg har lagt op omkring de hvide farver. Eller hvis ikke jeg har lagt den op, så skal jeg nok lægge den op. Vi skal have lidt mere rødt i her, i stedet for. Og det skal så være til den der selvfølgelig. Så kan du se, nu har du allerede fået 4 farver mere. Og sådan fortsætter jeg lige ned og blander det sidste også, så du kan se forskellen. Hvis jeg nu godt vil have, at de her lige bevares, så kan jeg gøre det, at jeg lige sprayer dem med lidt vand. Så det er bare almindelig vand, jeg sprayer her. Og det som du jo lige vil, som jeg sagde før, der er jo vand i de her krymel i forvejen. Og det er det, der fordamper, når det ligger her og tørrer. Med lidt hvidt i. Så bare en ren gul her. Og noget hvidt. Og så kan vi jo gøre det, at nu har vi jo de her farver liggende fra før. Og denne her farve, det var den, vi havde i midten. Så den tager vi lige og blander med det her. Den blanding, vi lige har haft. Hvis jeg kan få den blandet nok op, og ellers så må jeg lave den igen. Du kan måske også bedre finde ud af det, hvis jeg laver den igen i virkeligheden. Ja, det tror jeg, at vi gør. Så det var gul og blå, det vil sige, vi tager så meget blå her, og så tager vi også gul. Og det er simpelthen sådan, man blander. Og så gælder det selvfølgelig om at blande en stor portion, når det er, at du er i gang med en maleri. Eller i hvert fald kende dine farver så godt, så du ved, hvilke farver der er, der giver dig de farver, du vil have. Nu skal du huske, at den farver mørkere op, og den der er allerede tør. Så selvom de ligner hinanden, så er der altså forskel. For det er stadigvæk den her farve mørkere op. Det var den forkerte, jeg tog. Nu tog jeg jo lige en blå, jeg skulle have mere gul. Så det er virkelig om at holde tungen lige i munden, når man blander farver. Men det er sjovt. Og jeg kan ikke lade være at blande. Jeg elsker at blande farver. Og hvis jeg nu alligevel synes, den er lidt for meget med til der, ja, så må jeg jo lige komme lidt mere blåt i, og så male ovenpå, fordi det synes jeg faktisk, den er. Selvom jeg godt ved, at den tør mørkere op. Men det er jo tanken, at du skal have en anden nuance her. Sådan der. Se, nu hjælp det lidt på det. Sådan. Og så skulle vi bare have en blå med lidt hvidt. Eller blå og hvid, halvt af hver, ikke? Cirka. Afhængig af, hvilke farver du gerne vil have frem. Det kan man jo altid gøre mere. Men den hvide spiser hurtigt det hele. Der skal ikke nogen ting. Der er ikke ret meget hvidt til, før det nærmest har overtaget. Og det kan hurtigt komme til at blive dødt i farven. Hvis du nu gerne vil have,
at det her for eksempel skulle være transparent. Fordi det bliver altid mere dækkende, når man har almindelig titaniumhvid i. Og hvis du så gerne vil have, at det skal være transparent, ja, så er det, du blander det op med det her farve her. Og det kunne jeg eventuelt godt lige lave her ved siden af bagefter, som vi også kan se, hvordan det ser ud. Det prøver vi lige. Jeg skal lige have lidt mere blåt, lidt mere rødt i den her. Den har jeg jo slet ikke noget rødt i endnu. Så vi tager rødt i her. Sådan der. Så har du allerede fået flere nuancer, kan du se det? Så bare ud fra de 3 farver har du allerede. Du kan jo lave dem endnu lysere, hvis det er det, du vil. Eller endnu mere transparent, og det prøver vi lige. Så tager jeg lige lidt af det her. Og det lægger vi lige her. Du ser, det er bare flydende, men det er hvidt. Det er derfor, at det tørrer klart op. Så derfor, når den er... Det er derfor, det tørrer mørkere op, for når man blander det i, så bliver det jo selvfølgelig lysere. Lad os starte med den røde her, som bare er almindelig rød. Og der er ikke nogen begrænsninger i, hvor meget du må bruge af det her akrylmedium, eller malemiddel. Det er så stadigvæk blandet op med lidt hvidt. Det var det, vi skulle, ja. Ja, det var det, vi skulle. Nu har jeg allerede glemt det. Er det ikke flot? Det er virkelig om at holde tungen lige i munden her. Ja, og de er næsten ens. De her kan du se, bortset så fra, at de her er lidt mere transparente end de andre. Og nu skal du se, hvad der sker, hvis vi putter sort i. Men for at kunne lave, så er jeg nødt til at lave en sort først. Og for at kunne lave en sort, så er jeg nødt til at have en rød og en blå. Lad os prøve de her 2 sammen og se, om det er nok. I hvert fald så sort som. Men kan du overhovedet se, hvad jeg laver her? Sådan der. Og den måde, du altid lige kan tjekke på, om den er for rød eller for blå, det kan du så gøre med at putte lidt hvidt i, så du kan se undertonen. Og du kan se, at den her, det er jo så den grå. Det er så den, der bliver grå. Og den er naturligvis pænt blålig, og så kan man jo så putte lidt mere rød i. Så det gør vi lige. Nu fik jeg sørge mig noget hvidt ind i. Det var ikke lige meningen. Det var dumt. Men sådan er det. Nu er det sådan der, fordi nu det er jo mest også, så du forstår principperne i det her. Sådan der. Lad os lade den være, som den er der. Den er meget mørk, violet, kan man sige. Men det er fint lige nu, i hvert fald bare til det, jeg skal demonstrere her. Man kan altid lige se undertonen, for at se, hvordan den ser ud, når den er grå. Se, den er mere lys nu, end den var før. Kan du se, den er mere sådan over i det grålige nu. Kan du se det måske herovre? Det tror jeg godt, du kan. Se, nu vil jeg så lave nøjagtigt det samme, som jeg før lavede med den hvide. Det vil jeg lave med den sorte, jeg har lavet her, eller meget mørk violette. Så tager vi lige den her, og den lægger vi så heroppe. Ja, den er mest mørk violet, den her.
Altså rød og blå giver jo violet. Men vi skal jo gerne have den så mørk som muligt. Så tager vi det mere blåt på her. Så bliver det vores sorte. Det er i hvert fald den, vi går med. Og så ser vi, hvordan farverne kommer til at tage sig ud. Og der skal vi så have lidt rødt og lidt sort. Jeg tager noget rødt her. Den er i. Så får vi straks en bordeaux-rød. Mere bordeaux-rød, fordi undertonen jo som sagt bliver mørkere. Lad os se. Det er så den, vi går ud fra her nu. Sådan der. Så skal vi have mere gul i. Og det er så mere brun. Se, den skulle vi faktisk have haft over i. Kan du se det? Det giver en rigtig, den skulle faktisk have haft herovre i. Jeg tror sgu lige, jeg gør. Som er burnt umber-agtigt. Ja, se, det var bedre. Ja. Sådan. Så bruger vi den i stedet for. Så tager vi lidt rødt i. Og du kan godt se, at du også kan lave en nuance og have liggende, når du så skal male. Ikke? Så har du dine nuancer liggende her rundt omkring, som du kan male med. På din blok her. Se, nu kunne jeg jo så godt lige tænke mig at prøve at komme lidt hvid i de farver, jeg har lavet herude. Bare lige for at vise dig også, at dem skal du selvfølgelig også få tintet ned. Og da jeg nu har det her på penslen, kan jeg jo lige starte med den farve her. Sådan der. Bare for at vise dig, hvad du så kan få ud af det. Så nu er der altså både hvid og sort i. Altså hvid og mørk. Sådan der. Og så kan vi lige tage den med det her i også, så den bliver mere transparent. Det er altid rart med det her til, også både så du kan få så farven længere om at tørre, hvis du har brug for det, og så er det også nemmere at male med, kan du se. Jeg ved ikke, om du kan se, men det glider meget nemmere malingen. Se, det var sådan en god klat maling, jeg har her. Og lige nu har jeg ikke nogen andre hvad hedder sådan noget. Jeg plejer at have en bog liggende til at bruge alt sådan noget overskud her, fordi jeg synes, det er så ærgerligt, det går til spilde. Men lige nu, så må jeg bare nøjes med at male på mine vådservietter her, som jeg jo gemmer og bruger i min maling sidenhen. Og jeg kan se den her, der røget ud. Nå, der er ikke noget nede, så det sker ikke så meget det. Så er det den ovenover her, vi skal have fat i. Det vil sige, det er den der. Jeg tager den der. Var det ikke den, det tror jeg. Og kommer lidt hvid i.
Ja. Kan du se, hvor mange nuancer du efterhånden har, bare ud af de her farver, vi har brugt? Hvid og sort. Nej, hvid og gul og rød og blå. Så er det den blå, vi skal bruge, og det er bare den rene blå her. Eller, hvordan var det nu? Det er den her blå, vi skal bruge med lidt hvid. Hvordan var det, ja? Det var man lige holde styr på sine prøver, når man har lavet det sådan lidt uoverskueligt her. Det er jo sådan noget, Gitte hun kunne lave. Virkelig perfekt. Så der ikke blev sådan et kaos på pakken her. Og så skal vi lige have lidt af det her. Altså jeg kan jo godt overskue det selv. Det er mere, når jeg også skal forklare dig det. Jeg håber, det giver mening det her. Og om ikke andet, så synes jeg bestemt, du skal prøve at lave det selv. Fordi at det giver så meget, når man sidder med det og selv har det i hænderne. Sætter den lige til side. Sådan der. Og så kan man jo tage sin blyantslille. Sådan der. Man kunne selvfølgelig have lavet dem her først. Og så farvet inde i firkanterne. Men jeg kan godt lide det bagefter. Jeg synes, det kommer til at se pænt ud, når man lige laver sådan en kant her. Kan du også se, hvordan det gør sig sammen med blyantstregen. Det er ikke helt tørt for neden, kan jeg mærke. Så jeg tror, jeg går den her vej først. Så skriver vi lige hvid her. Og så skriver vi medium her. Og vi skriver hvid og medium. Og her skriver vi lige sort også, ikke? For det er jo en hvid og sort, der er i den. Så har vi lige præcis, skal vi prøve at tælle, hvor mange der er? 1, 2, 3, 4, 5, 6 gange 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 6 gange 12 farver, nuancer har du nu. Så der skulle jo være rigeligt at tage af. Ja, sådan er det. Skal jeg lige prøve at køre ned, så du kan se, der er farvenuancer her. Alle mulige farver, du har her. Og det er jo sjovt samtidig. Og det skal man jo aldrig kimse af, at det er. Ja. Nu fik jeg lige lagt den ned i malingen, så vil jeg ikke så gerne bruge den. Så må jeg lige finde en anden. Men det gør ikke noget, jeg kan tage den herovre. Og lægge ind under i stedet for. Det er meget godt at bruge sådan noget plastik her, når man skal lige huske at gemme det til det. Nu har jeg jo alle de her farver tilbage på min palette, så kan jeg jo lige så godt prøve at lave et eller andet herovre med dem. Hvad skal jeg prøve at lave? Jeg har en masse farvenuancer jo. Og jo tykkere maling du lægger, jo pænere bliver det faktisk. Så det er det der med ikke at spare på malingen. Det giver altså nogle gode malerier. Det vil jeg bare sige dig.
Jeg skulle måske også lige sige, at altså pensler, der kan du sagtens bruge dem fra Søstrene Grene. Og de er ganske udmærkede. Jeg er rigtig glad for de fleste af penslerne fra Søstrene Grene. Men deres maling, der er alt for meget lim i forhold til pigment. Så de bliver sådan meget... For det første bliver de meget mørke, når de tørrer op. Og for det andet, så bliver de sådan lidt... Ja, man kan altså godt se, at det er billig materiale, vil jeg sige. Eller det er noget billig maling. Så dem vil jeg bestemt ikke anbefale, men deres pensler, de er gode. Det jeg måske også lige skal huske at sige, det er, at titanium hvid, den spiser farven i løbet af et splitsekund. Og ellers er det sådan, at det er som regel de mørke farver, der overtager hele baduljen. Og det er værd at huske på, når det er, at du skal blande. At når du blander en rød med en gul, så er det den røde, der overtager. Når du blander en blå med en gul, er det den blå, der overtager. Og man kan sige, blå og rød er nogenlunde, altså det hedder valør. Og de har nogenlunde samme valør. Så jo lavere valør, jo mørkere, og jo højere valør, jo lysere. Og det kan du altid se, hvis du tager et sort-hvidt billede. Og man er nødt til at lege med det selv, så du er nødt til at prøve selv at lege dig frem til at se, hvad der er af muligheder inden for de farver, du har valgt. Og der er jo så meget med, altså så mange farver at vælge imellem. Så start i det små og bygge det langsomt op. Så kan du altid købe en ekstra farve, som du godt kan lide. Også når du ved, hvilke farver du vil have, og godt kan lide at arbejde med, så er det også nemmere at arbejde med dem. Det var lige lidt sådan om, hvordan du kan lege med farverne, og sådan ligesom prøve dig frem. Og som sagt, så er det altså som begynder, jeg foreslår, at det her er en mulighed. Der findes jo mange forskellige blå, og der findes mange forskellige gule, og der findes mange forskellige røde. Og hvilke nogle farver du vælger, må være op til de farver, du bedst kan lide. Du kan også sagtens have brugt en rød sienna i stedet for, eller en rød sienna i stedet for den der, og en gul okker, og en preuserblå. Altså, det er ligesom op til dig, hvilke farvenuancer du godt kan lide. Men det er altså noget, vi kan snakke om inde i gruppen, hvis du har lyst til det. Og spørg endelig, hvis du har nogle spørgsmål. Så vidt jeg kan svare på dem, så vil jeg svare på dem, og ellers så skal jeg nok undersøge det, så jeg kan give dig et svar, du kan bruge til noget. Og måske er der også en af de andre, der kan svare. Det er jo altid rart, at der er flere muligheder.
Herover der har vi den rene farve, kan man sige, uden der er nogen hverken hvid eller sort i, eller noget malemiddel i. Og det vil sige, her har vi den røde, som vi blander med den gule. Her har vi den gule, og så blander vi den med den blå. Og her har vi den blå, som vi blander med den røde. Og det er sådan, vi får de her nuancer herover. Og det kan du så også lave på et farvehjul, selvfølgelig. Og der er jo så meget i det her. Det her er jo ikke bare gjort med det her, men det er i hvert fald et sted at starte, så du har noget at lege med, hvis du er nybegynder. Herover var det så den hvide blandet ind i den røde hele vejen ned her, og det giver så en lysere version. Det er ikke helt så fint på kameraet, kan jeg se, som det er. Man kan bedre se farvenuancerne i virkeligheden, men det kan du så prøve selv. Herover der er det stadigvæk denne her over i denne her med malemiddel i, så den bliver mere transparent. Så har vi lavet vores egen sort af den røde og den blå med lidt gult i. Og den nemmeste måde at lave sort på, det er enten at bruge burnt sienna eller burnt umber sammen med ultramarinblå. Det er det, der giver den bedste sort. Eller meget mørke, men du behøver faktisk overhovedet ikke at bruge sort, hvis du bare har blå og rød og gult og blander dem sammen til den mørke af dine farver. Og der har vi så blandet sort i den røde, ligesom vi før gjorde med den hvide, hele vejen ned her, altså i alle farverne, ikke? Og igen så har vi så kommet hvid i den farve her, for at se hvordan den ændrer sig, og den ændrer sig jo også igen til en ny nuance. Og så igen har vi kommet malemiddel i, så det blev mere transparent her over til højre. Og sådan kan du lege med alle farverne, og du behøver jo ikke bare begrænse dig til de her 3 farver, rød, grøn og gul. Du kan lege med alle de farver, du har lyst til. Og det er en god idé at kende sine farver godt, så jeg vil bestemt anbefale det. Og det er også sjovt at sidde og nusse med. Og som sagt, så kan du også lave et farvehjul, og det kan også godt være, at jeg viser dig det i en anden video. Herover der legede jeg videre, som du kan se, var ikke helt færdig, og sådan er det nogle gange. Så er man ikke altid helt færdig, når tiden egentlig er gået til det, og det vil sige, at jeg havde ikke mere lys, så jeg var nødt til at stoppe videoen. Men jeg legede lidt videre alligevel, fordi selvom jeg ikke havde lys på videoen, så kan jeg jo sagtens se alligevel. Så jeg lavede lige lidt flere blomster, og så har jeg lige farvet den her lidt op igen, og så lod jeg lige lidt blade falde til jorden her. Det håber jeg, du kan se. Det er det, der foregår her. Jeg har jo også tegnet lidt med scribbler lidt med en blyant, kan du se. Jeg har skriblet med en blyant, og det er denne her Kimberly 9xxB, som jeg jo er meget glad for, fordi den ikke skinner på samme måde som en grafitblyant. Men hvis ikke du har noget mod det skinner, så bruger du bare en ganske almindelig blyant, en 9B eller en akvarelblyant kan du også bruge, en mørkegrå eller en sort. Det er fuldstændig op til dig selv, det er et temperamentsspørgsmål. Man kan desværre ikke få de her Kimberly 9xB herhjemme. 9xxB herhjemme. Det er fra Generals, og jeg køber dem på Amazon. Ja, det var det. Tak fordi du så med, og hvis du har nogle spørgsmål, så stil dem endelig inde i gruppen. Så skal jeg svare på bedste vis. Det var alt for nu. Hej hej.